Velkommen til Randers TV. I dag er vi på skovtur ved stranden, hvor vi skal møde Jens Skrald, som skal fortælle om al forureningen, som ligger her. Hej Jens Skrald. Hej, hvad så? I dag vil du vise os lidt om, hvorfor der er så forurenet her på stranden. Det kan jeg godt fortælle dig. Det er fordi folk ikke rydder op, det kan man se her. Jamen, hvordan kan det være, at de ikke rydder op her, når det er så? Du kan prøve at lede efter en skraldespand, så har du svaret, ikke også? Jamen, jeg kan ikke se nogen skraldespande her faktisk lige nu. Nej, der har du svaret. De er syge i hovedet her. Det er fuldstændig. Jeg prøver at sige til dem bare her. Kim og mig, vi var her i 76. Der var der fandme ikke skrald. Der var skrald på. Men nej, det er sgu ikke skrald. Jamen hvad kan man så gøre for, at der bliver lidt mere ryddet op her? Okay, Simon. Bare hør gasolin. Gasolin? Ja. Jeg kan godt lide gasolin, Jan. Her der bruger man gasolin i. Her der kommer der gasolin ud. Det er godt nok smart, det der, Jan. Men så er det så også, når man roder på stranden. Jeg kører rundt hernede på stranden hver eneste dag og spiller gasolin. Og så kan de fandme bare rydde op. Så peger jeg på dem og siger, hey, skævrådet bavian, nu samler det skrald op i en. Jamen, rydder de så op hernede, når det er, at du gør sådan? Det bliver de sgu nødt til. Ja. Jamen, det synes jeg, det er en rigtig god idé, som du har, Jan. Måske kunne vi bruge den til noget derhjemme, hvor vi kommer fra. Der er også rodet i Randers, er der ikke? Hvad siger du? Der er rodet i Randers. Ikke? I Randers, der står der skraldespande. Hvad gør der i Randers? Der står skraldespande. Hvad er det sjovt at blive interviewet, hva'? Nu se, hvordan det er. Bare lyt til noget gasolin, ikke? Jeg laver altså radio her i Randers. Godt, det gider ikke noget. Jamen Jan Skrald. Okay. Jamen så siger vi tak til Jan Skrald for at fortælle lidt om forureningen her i skoven.